Hvad skal man gøre i dag, hvis man er ung kirurg, og man lige er blevet færdig med sin uddannelse? Nu snakker du om det her med, at så tidligere så tog man sig rundt forskellige steder på A- og B-afdelingen, eller hvad det nu hedder. Hvad skal man gøre i dag? Hvad kan man overhovedet gøre i dag? Det kommer også lidt an på, hvilken type kirurger, fordi vi har nogle begreber, vi arbejder med nu om dagen. En ting er at blive speciallæge i kirurgi, som giver ret til visse stillingstyper. Men vil man så ind i et specialistområde eller et fagområde og dyrke det, eller vil man have den brede kirurgi? Så kommer det an på, hvordan man skal tilrettelægge sin tilfærelse. Hvis man skal ind i et specialistområde, som levertransplantation, jamen så skal man jo gå ret målrettet mod det fag, og hvad der relaterer sig til det, en masse åben kirurgi. Men ellers så vil jeg sige, at man er nyuddannet speciallæge i kirurgi, og egentlig ikke rigtig ved, hvor man skal lande henne, jamen så skal man søge ud på nogle meget arbejdsomme afdelinger. Og gerne i provinsen, synes jeg også, fordi at der ser man lidt mere alsidighed end specialfunktionerne, som findes på de store centrale afdelinger. Men findes de afdelinger overhovedet i dag, som du snakker om der? Altså, jeg mener, hvis man kigger på København og Sjælland, hvad er der af afdelinger, hvor man kan tage hen og få det? Ja, det er jo akutsygehusene nu, ja, som ser den brede mængde af kirurgiske patienter, som kommer ind som uselekterede kirurgiske patienter. Der får man jo et indblik i mangfoldigheden inden for det kirurgiske speciale. Og det vil jeg sige, det er sådan nogle afdelinger, man skal søge til, hvis ikke at man allerede har for øje, hvilket fagområde eller specialistområde man vil havne i. Ja.